Hej alle sammen, i dag skal vi snakke lidt om merchandise, og det kan vi så købe her den 17. november. Vi har First Moves, lækre t-shirts. Så, det er meget godt. Så har vi vores slim hættetrøjer, og skal købe på den 17. Og så har vi vores allernyeste, langærm t-shirt. Det var alt for os, vi ses den 17. november. This is the 17th of November.